equip a detector, then disable an alien billboard in one match. Det vil sige, at vi skal ligesom tage sådan en her detector på, og så skal vi deaktivere et alien billboard i et game. Og jeg har valgt at tage hen til Katikorna, det ligger tæt på battlebussen, og den her challenge, den giver 45.000 XP. Og pas på, at I ikke blev skudt derover. Jeg var lige ved det, men jeg var så heldig at overleve. Så det er med irriterende, når folk skal skyde på en, når man skal lave challenges. Der er den her kasse, der lyser blåt, og den integrerer man lige med sådan. Kan I se, nu fik jeg en helt anden backblink på, og så sådan, så kan du lære det. En helt anden backpack på, og den skal jeg bruge, når man skal integrere med den her aliens billboard. Og så integrerer man bare med den sådan, så fik vi vores egen backpack på igen, og 45.000 XP. Husk at like og subscribe, hvis I kan bruge min video til noget. Vi ses. Hej.